Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille lidt, endnu et afsnit. Prøv at spille. Og i dag er det sådan normalt. Kan I se? Nej vel? Okay. Og det er så det vi skal spille nu. Jeg har spillet det før. Alle de spil, som jeg spiller, dem har jeg spillet før. Sådan der Diamond. Gå lige når jeg åbner en kiste. Åbner lige den her kiste. Får en guldkiste. Og så får vi bare sådan noget skrald. Det var sgu ikke det bedste. Det var sgu ikke det bedste, man kan få. Jeg skal med i en kamp. Det her, det er de mænd, som jeg har på banen. Det er dem, jeg har på banen. Ham der, hende der. Nej, ham, hende. Håber sgu også, I klarer bossen. Han skulle bare dø. Ej, han døde ingen gang. Nu er han sgu død. Nu er han død. Og så snakker vi også ham her. Ej, jeg tror godt, vi kan klare ham her. Han er kun level 1. Så har vi ham her. No way. Nej, det var en forkert. Jeg kunne have one-shottet en af de der grønne. No way. Yes, så dræbte jeg sgu ikke. Misser ham. What? Jeg misser lige 2 gange i træk.